Hvis jeg skulle foreslå noget, som I skulle prøve at se derhjemme, så ville det være en samling af malerier, Monet har lavet af Vandliljer. Og han var impressionist, og han har lavet en masse af de malerier. Og jeg synes, det er meget interessant at se, hvor fixeret han har været på det her, og han har bare malet det hver dag. Og så se, hvordan det er blevet forskelligt, og komme ind i hans tankegang. Og hvis I skal se på dem, så vil jeg sige, at min yndlings, det er den, der hedder Water Lilies Evening Effect. Som jeg virkelig godt kan lide, både fordi den er så simpel, og også på grund af navnet. Så ja, tag på SMK eller tag et eller andet sted hen og se på nogle malerier.